bog i 1687, og han hedder Sir Isaac Newton. Hvad betyder det, at hastighedsdiagnosen sagde, at det betyder konstant acceleration? Og så sagde han, at vi har fundet en konstant acceleration på 9,88 meter per sekund i anden, og så siger han, at det er frit fald. Ja, hvad er frit fald? Det betyder, noget falder frit. Og han ved en lille formel, højden, hvor noget falder frit, at man har en gang g, som man er konstant, som vi behøver at bekymre sig om, og så tiden i anden. Og så tog jeg min lille lommeregner og regnede ud, hvor lang tid tager frit fald så på 2 meters højde. Det tager 0,66 sekunder. For ligesom at give jer en idé om, hvad det implicerer, så vil jeg nu lave en lille fysikdemonstration, som omfatter min hårbørste. Jeg holder den her i cirka 2 meters højde, og jeg tæller til 4, og jeg snipper den på 3. 1, 2, 3, 4. Og i hvert fald dem, der sad tæt på, vil mærke, at hårbørsten faktisk ramte i gulvet, inden jeg nåede at sige 4, og hvis jeg havde været hurtig med et stopur, så havde det varet 0,66 sekunder. Det samme sker for den 47. etage. Det vil sige, at når den 47. etage begynder at bevæge sig i det øjeblik, der er der ikke noget, der støtter overhovedet. Der er alle bærende elementer væk. Hvis der havde stået en eller anden idiot på 47. etage og holdt en kanonkugle eller en æble eller en sten ud af vinduet og sluppet denne kugle i samme sekund, han eller hun begyndte at bevæge sig, så ville stenen falde nøjagtigt lige så hurtigt som den 47. etage. Det har jeg en lille video på YouTube. The ball has started to drop, yet 7 World Trade is still above the starting line. Det er frit fald. At the 1 second mark, 7 World Trade and the ball are still even. Seven World Trade indeed falls 100 meters in 4.5 seconds. Så det er en meget vigtig observation. Vi har gjort observationer, bygget 7 fald frit. I hvert fald for 2,5 sekunder. Vi ser hele bygningen begynde at falde samtidig. Vi ser bygningen, den bevæger sig dernedad fuldstændig symmetrisk. Vi ser bygningen 7 falde helt ned. Og selvom man måske ikke har været så gode venner med fysiklæreren, da man gik i skole, så kan vi alle sammen tælle til 3. Og vi skal lige minde os selv om, at der var 2 flyvemaskiner, men der var 3 skyskrabere. Bygning 7 blev ikke ramt af noget fly. Vi skal i den første halvdel jo af min præsentation her kigge på bygning 7's muligheder for hele taget at styrte sammen. Så bliver vi nødt til at se på, hvordan bygningen var konstrueret. Det her er en typisk etage af bygning 7. Og igen ser vi det samme designprincip som med tårnene. Vi ser en kerne. I det her tilfælde er 24 meget stærke centrale søjler. Og dertil kommer så 57 søjler hele vejen rundt ude i periferien. Og de er selvfølgelig forbundet med hinanden horisontalt med stålbjælker. Og så ligger etagerne, ligesom IKEA-hylder, på de her vandrette stålbjælker, som er her og herude. Det vil sige, at vi kommer fra at se et billede om lidt. Og etagerne bærer ikke noget som helst. Men de bærer selvfølgelig de mennesker, som er på arbejde den dag, men de støtter ikke bygningen som sådan hele vejen op. Hele belastningen ligger i de her lodrette søjler. Mellem 50-70% på de centrale søjler, og resten bliver båret af de perifere søjler. Jeg har ikke et billede af bygning 7 taget under opførelsen, desværre. Der er ikke nogen rigtig gode billeder af det. Så jeg viser tårnene igen, fordi det er samme princip, før I får et indtryk af det. Men tårnene er selvfølgelig dobbelt så høje, så derfor er der næsten dobbelt så mange centrale søjler her. Der var 47 centrale søjler, hvis det var meget konservativt, vildt overdimensioneret. Og der var 236 perifere søjler hele vejen. Det her billede har jeg også set før, og vi har bemærket, at de her søjler, som vi ser, godstykkelsen er ret kraftig nede ved bunden, er den omkring 20 cm, og så spidser den selvfølgelig til
på vej op. Den er næsten 10 cm op ved toppen. Den er svagere i toppen, selvfølgelig, hvor den skal bære så meget for nede. De perifere søjler blev samlet i moduler 3 og 3, hejset op og svejset sammen her. Det her er en etageadskillelse, hvor man ser sådan et meget let fletværk nedenover. Det er måske nemmere at se på det her billede, som også er fra tårnene. Hvor vi ser etagerne her, det her meget lette fletværk, og så ligger der ovenpå, det kan vi ikke se her, der ligger en tynd stålplade, og på stålpladen er der støbt gulv, beton, i en tykkelse på mellem 10 og 18 cm, alt efter hvad det nu var for en slags etage, som det handlede om. Og så ligger etageadskillelserne på noget, som amerikanerne kalder seats, sæder herude. Altså de bærer ikke noget, de ligger der bare. Og hvad mere skal vi sige? Udsigten fejler ikke noget. Vi bemærker den røde maling her på stålbjælkerne, som jo gav den rustbeskyttelse, som der er hele vejen ind på det strukturelle stål. Vi vender tilbage til bygning 7, for at kigge nærmere igen på, det er stadigvæk det her stålskelet, det handler om. Det her til sådan en facade, hvordan som jeg snakkede om, de lodrette søjler går op igennem, og så er de forbundet med vandrette søjler, fuldstændig ligesom et byggenet. Og hvis vi tænker på tårnet, hvor der kom den der flymaskine, hvad sker der med et byggenet? Når man stikker en blyant igennem, der sker ingenting. Nettet er der endnu. Ja, der kommer et hul. Myggen kan flyve ud af en. Ellers så sker der ikke mere. Det her bund er en indre struktur. Og det næste billede viser bygning 7, hvor man har taget, hvor tegneren har fjernet alle døre, alle vinduer, alle gulve. Så det der tilbage, det er kun stålskelettet. Og det er det, det hele handler. Og hvad ser vi her? Vi ser et gigantisk klatrestativ, nogle damer her på 186 meters højde på kryds og tværs. Det her er set sydfra. Og de billeder, som vi så af bygning 7 til videoer, er taget fra nordfacaden den anden side. Det er sådan lidt forvirrende, men det er derfor, vi har brug for at have tjek på verdensøgene. Det er det, det handler om. Spørgsmålet er, hvordan kan det være, at bygning 7 måske som bare styrtede ned, og vi skal kunne gøre rede for de observationer, som vi ser her, repeteret frit fald, og det, der hedder amerikanerne, kalder det her sådan ramse, altså bygningen pludselig begynder at falde, og sådan falder symmetrisk osv. Det første sted, hvor man kunne have stillet forhåbninger om, at der måske kom en forklaring på det her fænomen, var den parlamentariske kommission, som kom i 2004, kommissionsrapport, The 9/11 Commission, hvor vi ser de her ni herrer og denne dame smile til fotografen, da kommissionsrapporten blev udgivet, og hvor de ifølge foråret parler med, at den indeholder alt, hvad der skete den dag. Det er rigtigt. De nævner simpelthen ikke bygning 7. Der er ikke nævnt et ord om, at den styrtede sammen. Så det skal vi ikke ret meget ud af. Derimod så den tekniske udredning for sammenstyrtning af hele World Trade Center blev overgivet til en institution, som hedder The National Institute of Standards and Technology. Som vi ser heroppe. Blandt fagfolk er den forkortet NIST. Og det er det ord, vi har brugt resten af foredraget. Og de fagfolk, vi snakker om her, det er alle personer, som beskæftiger sig i tekniske professioner. Fysikere, kemikere, ja hvad som helst, som laver teknologi, som laver elektrikere, bygningskonstruktører, de skal referere til NIST, fordi NIST er hvad der hos os hedder Teknologisk Institut. Men den amerikanske udgave er 4-6-800 gange større. Det er fordi amerikansk teknologi jo er dominerende på verdensplan, og har i hvert fald været det indtil nu. Så NIST har havde en tilbudsregering for til høj status internationalt, som standardsættende standarder. Den institution udfærdiger alt, hvad der hedder standardiseringer for målinger, regulativer i byggeriet og hvilket som helst andre steder, så vi alle sammen ved, hvad er. Hvis man i hvert fald er sådan nogen, der har brug for Teknologisk Institut en gang imellem. De fik
I 2002 fik kongressen taget sig sammen til at bevilge $16 millioner til den her undersøgelse, hvor NIST altså skulle gøre rede for, hvorfor World Trade Center var styrtet ned. Det første, de gjorde, var at tage bygning 7 ud. Der var altså de to tvillingetårne, så var der bygning 7, og selv tager bygning 7 for sig. Og den endelige rapport om tårnene kom i 2005, og det kan jeg sige meget dårligt om, så det vil jeg ikke gøre. Det er heller ikke det, vi fokuserer på i aften. Vi skal fokusere på bygning 7. Og rapporten om bygning 7 blev udsat igen og igen. Ved halvår, så sagde de, at det kommer med et halvår, det kommer med et halvår. Det blev de ved med indtil efteråret 2008, men de ikke kunne holde den længere. Og så kom der en foreløbig rapport i august, og den endelige udgave kom i oktober 2008. Det er den, vi skal forholde os til nu. Resten af første afdeling af mit foredrag handler om NIST-rapporten, handler om den officielle forklaring på, hvorfor bygning 7 styrtede ned.